Touché, fejlstød, dobbeltstød, skummerstød. Kært barn har mange navne. Det vil vi prøve at råde en lille smule bod på i dag og forklare, hvad touché det betyder og hvad det handler om. Både for dig som spiller, men også når du er dommer. Et af de desinger, hvor der er et problem med at lave dobbeltstød, det er, når rød og hvid ligger så tæt, som de gør her. Og den afstand, der er imellem rød og hvid, den afstand må ikke længere være længere her, når man trækker sin kø frem og tilbage og har ramt rød. Det vil sige, lige nu, der kan jeg køre min kø helt derfrem. Det er der ikke plads til. Den afstand der, det er ikke den afstand, der er der. Der er kun den her afstand, 1,5 cm. Det vil sige, når jeg står her bagved, så må jeg kun kunne køre min kø derfrem til. Så jeg er nødt til at få min bro tættere på og flytte min baghånd herom, sådan at jeg ikke kan lave mere end den bevægelse der. Så kan jeg gå herhen bagved og lave den der lille bevægelse, lave det stød, og så er den helt ren. Og der er ikke dobbeltstød. Vi prøver at lægge den igen. Samme dessin. Nu vil jeg ikke spille den. Den var igennem. Men jeg vil prøve at spille den på tværs af den hvide. Og hvis man skal det, så er man nødt til at støde den sådan, at køen den går forbi hvidbal. Den må ikke gå ind imod hvidbal. Så skal man i hvert fald støde meget, meget blødt. Hvis man støder lidt for hårdt, så laver man en dobbeltstød. Og jeg prøver at demonstrere det ved at lave det stød her. Og så kan I se det i slow motion bagefter. Der er klart touché. Jeg kan mærke det både i min kø, og man kan også høre det og se det. Nu har jeg lagt den op igen, og nu ligger den med den afstand, og nu prøver jeg at støde væk fra den hvide. Det vil sige, at min kø den kører forbi hvid, så kan jeg faktisk godt lave det stød. Og lave stille og roligt langt stød. Og lave det stød der. Det er også helt rent. Der er ikke touché, og der er ikke fejl. Nu tager vi et andet dessin, som også popper op en gang imellem. Rød og hvid, de er pres. Må man godt spille den? Ja, det må man godt. Man må godt spille på den der. Men man må ikke spille på den der. Der skal man lave det, man kalder et frigørelsesstød. Det vil sige, at man skal støde rød væk fra hvid, uden hvid bevæger sig. Så man kan ikke støde ind på den hvide. Undtagen, når man spiller skummere, der har de en speciel regel omkring det. Der må man godt støde direkte ind på den hvide. Det må vi ikke, når vi spiller fortsat kejlebilliard. Det er vigtigt. Man kan ikke spille ind på den der. Men man må gerne spille på den der. Det vil sige, at jeg kan godt lave det stød der. Det er der ingen problemer i. Det må man gerne. Nu har vi så et andet oplæg. Det er en kvart. Stadigvæk med lidt kort afstand imellem rød og hvid. Må jeg lave det her stød? Nej, det må jeg faktisk ikke. Det kan godt være, at den giver kejler, eller tæt på at give kejler, men jeg har lavet et dobbeltstød. Jeg har ramt den røde op til flere gange samtidig på hvid, så det er en fejl, og jeg skal dømmes væk fra bordet. Og man kan se det i slow motion. Hvordan stiller jeg mig så som dommer, når der er sådan et oplæg, og hvor ballerne ligger tæt på hinanden? Hvis jeg står her, så står jeg rigtig fint. Jeg kan se her, hvad der sker. Der er kort afstand, og jeg kan følge fuldstændig med, hvad der foregår, når spilleren støder. Hvis jeg står herover, så kan jeg ikke rigtig se. Jeg står lige for. Jeg kan ikke rigtig bedømme, om der er touché, om der bliver ramt 2 gange. Det kan godt være, at jeg kan se det, men det kan også være, at spilleren støder så blødt, at man faktisk ikke kan nå at se, at der egentlig er touché. Hvis jeg går herover og stiller mig, så er det lidt det samme som over på modsat side. Her kan jeg også se, hvad der foregår. Jeg kan se her på tværs af rød og hvid, og jeg kan se, hvis rød rammer hvid 2 gange. En af de ting, man som dommer også skal holde øje med, det er, hvis vi tager den her kvart igen,
så skal man selvfølgelig holde lidt øje med, hvis nu spilleren står og går klar til at støde nede i bunden af den røde, så er det selvfølgelig ikke muligt for den røde at løbe fremad, når den er ramt hvid. Den skal i hvert fald som minimum enten stoppe eller løbe en lille smule baglæns. Hvis den gør det her, så er det fordi man har ramt 2 gange. Og igen, det er et fejlstød. Du har ramt den røde 2 eller flere gange. Det var lidt om touché, fejlstød, dobbeltstød, skummerstød. Jeg håber, du er blevet en lille smule klogere af at se den her video. Jeg har forsøgt at give dig lidt mere information om det, så du er sikker som spiller, og selvfølgelig også som dommer. Og ja, vil du vide lidt mere, så klik ind på billardskolen.dk. Det kan du blive rigtig klog af. Der er en masse af gode ting derinde, som du kan bruge til dit billard. Så god fornøjelse.